Jeg vil gøre rede for en af logaritmeregnereglerne. Når a og b er positive tal, så gælder der den her regneregel nummer 1, har jeg kaldt den, at logaritmen til et produkt a gange b, det kan omskrives til logaritmen til det ene tal a plus logaritmen til det andet tal b. Så vi kan altså sige, at logaritmen til et produkt kan omskrives til summen af logaritmerne. Og den regneregel vil jeg bevise. Så. Ja, og undervejs så bruger vi faktisk nogle regneregler eller nogle tidligere resultater. Dem har jeg kaldt for i, dobbelt i og 3 gange i. Og den første regel her, den siger, at 10 opløftet i logaritmen til et positivt tal a, ja, det er faktisk a. Og den her regel, den er egentlig født af, at logaritmen er den inverse funktion til 10 opløftet i. Så de her to funktioner, de er hinandens omvendte funktioner, hinandens inverse funktioner. Så derfor, hvis man bruger den ene og derefter den anden, ja, så ender vi bare med det a, vi startede med herinde. Og regel nummer dobbelt i her, det er sådan set minder meget om den. Der er bare byttet om på rækkefølgen, hvis vi starter med at sige 10 opløftet i a, og derefter tager logaritmen af den potens, ja, så giver det a. Og det hænger altså også på, at de to funktioner er hinandens inverse. Og endelig, den sidste regneregel, vi får brug for undervejs, det er en af potensregnereglerne. Den siger, at produktet af to potenser med samme grundtal kan omskrives til en potens, hvor de to eksponenter er lagt sammen. Ja, så må vi hellere gå i gang. Og beviset, det er en række omskrivninger. Så jeg starter med at skrive venstre siden af den her linje, den her identitet, jeg vil vise. Jeg skriver altså logaritmen til a gange b. Og så omskriver jeg både a og b ved hjælp af regel nummer i her. Så i stedet for a skriver jeg 10 opløftet i log a, det står her. Og i stedet for b skriver jeg 10 opløftet i log b. Næste omskrivning, den hænger på potensregnereglen her, fordi nu står der jo to potenser inde i logaritmeparentesen, og de to potenser har begge grundtal 10, så derfor så kan jeg omskrive det her produkt til 10 opløftet i logaritmen til a plus logaritmen til b. Og endelig, det sidste skridt, ja, der bruger jeg den midterste regel her, dobbelt i, som, fordi nu har jeg jo logaritmen til 10 opløftet i et tal, som hedder log a plus log b. Så det der her i den her regel heroppe er bare et a, altså symboliseret ved et lille a. Ja, det bruger jeg nu på hele den her sum af log a plus log b. Så det kan omskrives til log a plus log b, fordi logaritmen og 10 opløftet i, de ophæver hinanden. Så hvad står der så tilbage nu? Jamen så står der jo her, at logaritmen til a gange b er lige med, hele vejen ned igennem er der lighedstegn, logaritmen til a plus logaritmen til b. Og det var det, vi skulle vise.